Altså, en ting, vi også taler om i showet, det er jo mænds forfængelighed. Er du forfængelig? Ja, selvfølgelig er jeg forfængelig, men jeg vil ønske, at jeg ikke var det. Jeg har det et eller andet med, at jeg godt kan lide at have skjorten lidt uden for bukserne og sådan noget. Det er helt sejt. Og håret, der skal lidt produkt. Men det skal helt se tilfældigt ud, selvfølgelig. Ja, det er det, det skal. Og på en eller anden måde, altså, jeg tror sgu alle er forfængelige. Hvis du ser i dag, den generation, der vokser op her, altså drengene er jo næsten endnu mere foran spejlet med produkter og tøj og mærker og hvad det er. For det første, hvad vi har været, eller hvad vi vil indrømme, vi har været. Og så også en pigerne nærmest. Mm. Det er jo helt sindssygt. Nu er det ligesom, det er metro. Alt er metro. Ja. Jeg startede i fitness. Jeg har aldrig nogensinde prøvet sådan noget fitnesscenter der. Og jeg blev chokeret, fordi jeg har ikke fællesbadet siden... når jeg sejler om sommeren der, så en gang imellem går man jo op i et fællesbad. Men generelt set har jeg ikke fællesbadet siden skoletiden. Ja. Og når man så står i sådan et fitnessrum der, hvad der findes af produkter, og hvordan de er barberet alle steder, ja, ja. Hvordan de er trimmet, hvordan de står med pincetter, hvordan de står, og der gør de det fuldstændig uden at dække det der, det, fordi det kunne de have gjort derhjemme. Ja, det er mænd, der står med små, og kører, det er jo helt vildt. En befolkningsgruppe, som jo kvinder altid har været vild med, det er håndværkere. Som, der har man altid tænkt, at de skulle stinke af sved, og hvad ved jeg. Men håndværkere, de er jo altid super klippet, og de dufter sindssygt af parfume nu, og har det lækreste karhartøj på, og skidt af lort. En rigtig mand altså, er jo naturlig på alle mulige måder, og så skal han jo heller ikke overstråle sin kone. Mm. Altså forestil dig, hvis de skal sidde og skændes om tiden foran badeværelset. Hun skal da, eller spejlet der, det skal gå hurtigt, og det skal være nemt, det skal være enkelt, det skal være sonieret, og det skal være lækkert. Hvis mænd er sexet bevidst, så er det for mig noget af det mest usexede, der findes. Bare hver gang jeg bliver klippet i Jylland, så kan jeg jo se sådan en 22-årig pige kigge mig ned ad ryggen. Jamen, har du så meget hår på ryggen? Du har hår alle steder. Jamen det er jo det. Jamen bare ikke på toppen så meget. Det er jo også helt vildt. Det går ned her. Okay. Tak. Du har vinger. Men det, og det værste er, nu er jeg jo... Det, er jo det ligner sådan sorte vinger, der sidder. Jamen prøv at se her. Og nu har jeg jo fandme... Du har meget hår. Er du sindssyg? Og mine børn er begyndt at spørge, om jeg ikke skulle fjerne noget af det. Men igen, det er Ronaldos skyld. Skulle jeg få dem fjernet? Nej, du skal ikke. Altså på en eller anden måde, så er det fint nok. Måske hvis de bliver lidt længere og lidt lodne. De var meget bløde egentlig. Du må finde ud af det der. Men jeg tror i virkeligheden, din kone... Er hun glad for det? Hun har ikke brokket sig. Jamen, jeg vil da også indrømme, altså, jeg har ikke hår på ryggen, men til gengæld så har jeg på nosserne. Man kan jo gøre dem lidt kortere. Det må jeg indrømme, jeg er begyndt, fordi så ser tidsmanden også større ud. Og men det jeg tror jeg, er det primære grund til, at så mange de fjerner. Ja. Nå, jeg lige stå lidt, så det ikke skal blive forskrækket, fordi når det bliver så stort til sidst. Ja, selvfølgelig. Jamen, så vil jeg jo simpelthen bare sige tusind tak, fordi du orkede lige at snakke lidt med mig. Held og lykke, selvfølgelig. Held og lykke. Jamen for fanden, og jeg glæder mig til at se dig til premieren. Det er den 22. januar i Bremen, hvor du kan komme med din kone. Og så... Der kan jeg ikke. Ikke lige den 22. januar. For du vil hellere ligge på sofaen i se fodbold. Ja. Ja. Jeg skal ud med drengene.